Algeriet kom rigtig godt fra start i deres pulje, hvor de vinder alle kampe uden at lukke det eneste mål ind. Derfor tror jeg også, de har rigtig gode muligheder for at slå Guinea i det opgør. Guinea kan ikke prale samme stjerner, som Algeriet råder over. De har blandt andet Riyad Mahrez og Stéphane Folli i deres hold, og det tror jeg kommer til at blive afgørende faktisk i den her kamp. Kvaliteten er stor for Algeriets mandskab i forhold til Guineas, og derfor tror jeg også, de kommer til at trække længst strå i det opgør. Og jeg tror også, de kommer til at vinde med mindst to mål. Rigtig god kamp derude.